Vi er klar til næste uge, hvor præsten er i gang, og man kan så få brug for, at vi kan klare sig, så er der 84 klar af. Husk også, at man kan sige, at der er hjælp, og forskelligt, at vi er her andre, at vi meget gerne skulle medlemme